Med præsentationen af de forskellige dommere, der skal bedømme gymnasternes præstationer, er nedtællingen gået i gang til sidste dagen af den individuelle mangekamp ved Europamesterskaberne i rytmisk sportgymnastik i Helsingfors. Det gælder først gruppe B, det vil sige de næstbedste gymnaster, og her har vi blandt andet dansk deltagelse, den olympisk kvalificerede Marlene Frandsen, som er gået skadet ind i konkurrencen, men foreløbig har gjort det meget glimrende med 2x9,5. Jeg er spændt på, om hun overhovedet er i stand til at stille op efter denne hårde belastning på konkurrencens første dag i går. Men nu gælder det altså de næstbedste gymnaster, hvoraf vi viser Marlene Frandsen samt nogle nordiske gymnaster, inden vi tager hul på den pulje, hvor medaljevinderne befinder sig. Og vi starter med en svensk gymnast, Victoria Bengtsson. Hun ligger i øjeblikket 500-del foran Marlene Frandsen, og jeg har lige fået tegn ned fra gulvet fra den danske delegation, der kunne tyde på, at Marlene Frandsen i hvert fald forsøger at gå ind og gennemføre sin første øvelse, og så må vi så se, hvordan det går. Det er kølleøvelser, hun skal i gang med, ligesom Victoria Bengtsson her. Og ved siden af mig har jeg som sædvanlig til rytmisk sportgymnastik Mette Berlin, og hvad kan vi forvente os her, Victoria Bengtsson? Jeg håber, at Victoria for en gang skyld kan gennemføre 4 øvelser ved et mesterskab. Hun er en gymnaster, som rent losser en hel øvelse totalt, og dermed ryger meget langt ned sammenlagt, og det gjorde hun så også nu. Selvom det er et mindre tab. Victoria Bengtsson, en af veteranerne med 22 år. Og så havde hun 2/10 fradrag her for at være uden for både med køen og sig selv. Og så får vi den i øjeblikket bedste nordiske gymnast, efter Victoria Bengtsson fik 9,1 for sin kølleøvelse. Mira Luttanen fra Finland, 16 år og fra Lahti. Hun er i øjeblikket 0,25 point foran Marlene Frandsen. 2 finske piger er de 2 bedste blandt de nordiske gymnaster her, så Victoria Bengtsson og så Marlene Frandsen. Men det kan jo ændre sig, hvis Marlene kører godt, så kan hun passere den svenske pige. Og jeg mener ikke rigtigt, at man kan regne med de karakterer, som de finske gymnaster har fået. De har været urimelig høje. Lidt så klart kiks kan hjemmebanefordelen nok ikke gøre noget ved. Men det er rigtigt, hvad du siger, at der har været lidt hjemmebanefordel, for ikke at sige temmelig meget for de finske gymnaster. Men lad os se, hvad dommerne bedømmer Luttanen til. Og Luttanen fik 9,45, og dermed er det klar til Victoria Ystborg fra Norge. Den nordiske mester, der har kikset her og er godt nede i konkurrencen, og hun starter med et nyt kiks. Hun har været usædvanlig usikker i denne her konkurrence. Hun er ellers en af de mest sikre gymnaster.
sværhedsgraden på hendes øvelse er enormt høj. Hun griber ofte uden for synsfeltet, det vil sige bag ved ryggen. Kom igen efter kiks i starten. Og så kommer vi til den bedste gymnast i gruppe B, Esther Niklas fra DDR. Hun er faktisk på en sammenlagt 8. plads. Hun blev nummer 18 ved sidste europamesterskab i Firenze. Victoria Østborg fra Norge fik i øvrigt 9,5 for sin kølleøvelse. Man må nok sige, Mette, at Esther Niklas her er klart bedre end de øvrige konkurrenter i gruppen. Ja, hun burde nok have hørt til i pulje A. Men DDR er en ret svingende nation, når det gælder om at stille op i de store mesterskaber. For eksempel var de ikke til verdensmesterskaberne sidste år, og har dermed heller ingen mulighed for at komme med til olympiske lege. Verdensmesterskaberne er kvalifikation til olympiske lege. Ja, 2x8 har hun fået hidtil. Det kan godt blive noget i den retning igen. Og så har vi den danske deltager, Malene Frandsen fra Tostrup, på gulvet, som de kan se på hendes højre fod. Meget stærkt tabet, altså skadet inde i konkurrencen efter et uheld onsdag. Og hvad forventer du af hende nu, Mette? Køller er normalt Malenes favoritredskab. Det er som regel den øvelse, hun når den højeste karakter i. Men det er jo meget svært, når man har sådan en fod, ikke at koncentrere sig om den også. Men indtil nu går det jo godt nok. Det var et ærgerligt uheld under træningen heroppe, op til mesterskaberne. Og Malene har aldrig prøvet at være skadet før, så derfor er det jo ikke ligefrem nemmere. Men først en ultralydsbehandling, og derefter stærk optapning har været recepten, der gør, at hun nu her er inde på gulvet og forløbet kørte fint for den danske olympiske deltager. Hun er imponerende sikker til nu i hvert fald. Ja, godt. Det var godt. Ja, meget flot af Malene Frandsen. Meget flot af Malene Frandsen. Torsdag var hun så skadet, at vi faktisk ikke troede på, at hun overhovedet ville komme på gulvet, og så gennemførte hun sådan en øvelse. Og bifaldet gælder, at Niklas fra DDR får 9 for sin øvelse, men Malene Frandsen meget fornemt. Og her har vi karakteren fra Malene Frandsen, 9,65, meget flot. Hun er nu tredje bedste gymnast i Norden, lige efter finnerne Lutanen og Murtamo. Meget flot af Malene, 9,65 i kølleøvelsen. Mira Lutanen fra Finland, parat, er lige foran Malene Frandsen, men ikke mere end 500 dele, efter at hun kiksede sin sidste øvelse lidt, og Malene Frandsen gjorde det så godt. I øvrigt, om Malene Frandsen kan fortælle den ting, at hendes gymnast, eller hendes pianist, Lasse Nettum, åbenbart har valgt at være solidarisk med hende. I hvert fald så går han også rundt med gips på højre fod, hvor hun er tabet ind, og det skyldes et lidt grotesk uheld i går,
hvor han stod i en elevator med det internationale gymnastikforbunds præsident, Juri Titov. Titov trådte tilbage, havde ikke set Netum og landede så hårdt på hans fod, så en knogle brækkede. Så det har været en humpende pianist og en humpende gymnast, der har udgjort det danske hold. Torvet skal håndteres på flere forskellige måder. Dog skal man helst ikke vikle sig ind i det utilsigtet. Den finske gymnast Lutanen fik 9,65. I sin torvøvelse ganske pænt betalt, og nu har vi så næste finde på gulvet, Lena Murtamo. Hun er den bedste nordiske gymnast i øjeblikket, er en tiendedel foran Malene Fransen og 500-dele foran Lutanen. Men man må nok sige, at de finske gymnaster har fået vel rigeligt af dommerne. Det er som om, man synes, de fortjener en tak for et øvrigt udmærket arrangement. Men det er vist ikke helt rimeligt mod de andre gymnaster af nogenlunde samme niveau. Der skal være mindst 3 piruetter, drejninger på en fod i en vinkeløvelse. Murtamo er en meget høj gymnast. 1,76 er hun og vejer 59 kilo. Hun har også været med meget længe. Hun startede nogenlunde samtidig som vores tidligere danske mester Susanne Ravn. Ja, hun er 24 år i dag. Og mon ikke hun med den øvelse bliver bedst placeret nordiske gymnast her ved EM. Jeg skal lige samle op, at Murtamo fra Finland fik 9,55 i vimpeløvelsen. Hun er dermed næstbedste nordiske, mens Mira Lutonen er bedste. Men denne gymnast, Malene Fransen, kan eventuelt komme forbi. Men nej. Hun starter med et kæmpe kiks, hvor vimplen folder sig sammen. Så det sker ikke. Selve knuden fradrager 0,1, men den tid, hun bruger på at løse den op, vil jeg nok mene, at det er blevet samlet fradrag på 0,5. Og det er der ikke råd til. Synd for Malene Fransen, at det skulle slutte sådan. Hun starter jo så flot med 9,65 i sin køleøvelse, trods sin skade. Det er faktisk den højeste karakter nogensinde for en dansk gymnast i en større international konkurrence. Så dermed kan man sige, og med de to første karakterer, med de to karakterer på første dagen, at hun helt klart har vist, at det er berettiget, at hun er udtaget til de olympiske lege. Vimpeløvelsen her er Malenes nyeste øvelse, men hun har planer om inden olympiske lejre at lave den om, eller i hvert fald musikken om, da hun har fundet ud af, at trommer alligevel ikke helt passer til hende. Ja, slut for den 17-årige Tostrup gymnast, der har været suveræn dansk mester de sidste 2 år. Hun har vundet individuelt, og så har hun vundet 4 disciplinfinaler, så 5 danske mesterskaber hvert år. Faktisk så har hun 6 danske mesterskaber i år, i det hun også var med på det Tostrup-hold, der vandt Lands Grand Prix
hvor der blev kæmpet om officielt dansk mesterskab for første gang. Så helt klart vores bedste internationale gymnast nogensinde. Og her har vi karakteren for Malene Frandsen, ganske udmærket 9,1. Dermed bliver hun tredje bedste gymnast i Norden. Hun er nummer 14 i denne gruppe B, og dermed bliver det formentlig til en 38. plads sammenlagt. Meget flot af Malene Frandsen. Og så starter vi med de bedste i gruppe A, og vi starter faktisk med Anna Konstantina fra Sovjet, der ligger på en del første plads. Hun har scoret 2 perfekte titaller. Det samme har 3 bulgarske gymnaster, så det bliver en utrolig spændende afgørelse. Men lad os nu se her, hvad Anna Konstantina gør i sin tårøvelse. Og tårøvelsen skal indeholde 3 hoppeserier plus en springserie, som hun lige fik afsluttet her. Der var en lille fejl. Hun havde lidt svært ved at få foden ud af tåret, og det vil nok give en tiende del i fradrag. Ja, det kan såmænd være afgørelsen, vi har set her, hvis bulgarerne kører så sikkert, som de gjort hidtil. Alle bulgarerne har overstået deres tårøvelser, og det var med et tital. Jeg synes nok, at serien kunne have indeholdt lidt flere kast. Anna Kotsneva er 18 år. Nummer 4 ved sidste verdensmesterskab. Og så drejer alt sig om verdens bedste rytmiske sportsgymnast. De ser hende om et øjeblik. Bianca Panova fra Bulgarien. Ved VM i Varna sidste år lavede hun den mest utrolige idrætspræstation, jeg har set i over 20 år som sportsjournalist. Hun var inde 8 gange under et enormt nervepres. Et kolossalt forventningspres fra hele landet. Og hun scorede 8 titaller. Og der var ikke et eneste af dem, der kunne diskuteres. Og så sænker stilheden sig i ishallen. Ja, det kører jo bare for Bianca Panuma. Man er efterhånden ved at blive så placeret over for hendes indsats, så der er dybe skuffelse, hvis hun ikke scorer et tital. Og så har vi karakteren for Anna Kotsneva, den var 9,9. Den får vi om et øjeblik, men
vi skal lige have Panova endnu en gang. Det fantastiske ved Panova er netop hendes præcision. Der er ikke noget med at tage et ekstra skridt for at gribe tøndebåndet. Og der har vi karakteren for Kotsneva. Og som de ser, havde jeg fået karaktererne galt i halsen. Det var simpelthen den anden russer, Timoshenko, der ligger med, der lå med 20 point. Kotsneva havde lidt færre med 19, nemlig 9,95 og 9,9 fra de to foregående dage, og nu 9,9. Så hun er helt uden for medaljerækken. Og så er der også en interessant gymnast, og det er Maisa Lort fra Spanien. Og hun er på en samlet 8. plads. Men der er altså fire gymnaster, der ligger i spidsen med hver 20 point efter to titaller. Det er de tre bulgarere, og så er det altså Timoshenko fra Sovjet, som vi får om et øjeblik. Og her har vi en af de obligatoriske øvelser, der skal være med, møller op over hovedet. Hendes parallelle kaster utrolig flotte, køllerne ligger helt præcis hver gang. Der kom hun lidt for sent med nogle rotationer i koldbøtten. Det skulle have været, mens hun lavede koldbøtten. Men udmærket af Maisa Lora, de spanske gymnaster, gør det virkelig udmærket her. Og så har vi karakteren for Bianca Panova. Det er, som man kunne forvente, et tital. Hun har nu 30 point efter tre øvelser. Bedre kan det jo altså ikke blive. Maisa Lorat fra Spanien fik fortjent 9,9, og nu gælder det så Alexandra Timoshenko fra Sovjet. Har to titaller med sig fra vimpeløvelse og fra tovøvelse, og er dermed i øjeblikket den eneste, der til tilsyneladende kan true den totale bulgarske dominans. Hun er kun 16 år og et nyt navn internationalt. Eller ikke med som sværhed, fordi redskabet var statisk. Men sværheder har hun ellers nok af. Lidt urene kast har der været. Jeg har ikke ligget helt lige i luften. Ja, det er så et spørgsmål om, hvad dommerne vil sige til det. Marina Lobat fra Sovjet er på en femteplads. Er kun 500 del efter
de fire førende. Hun er den eneste gymnast, der i det sidste år har prøvet at besejre Bianca Panova. Det skete ved den store intervisionspokal i Berlin, hvor hun scorede 39,95. Og dermed var lige præcis bedre end Panova. En øvelse, der var godt gennemført. I starten havde hun et grib, hvor hun greb med underarmen. Jeg mener, hun skulle have grebet med hånden, men hun kamuflerede det ualmindeligt godt, så rent faktisk tror jeg ikke, dommerne kan trække for det. Nej, og men vi så jo i tøndebåndsøvelsen i går, var både du og jeg der i hvert fald ret forbløffet over, at Lobat ikke fik et tital for sin øvelse. Og det var der vist ikke ret mange, der forstod, at hun ikke fik. Det er som om russerne bare ikke skal have 10 hver gang. Og det er lidt problematisk, fordi vi netop... Ja, og her har vi karakteren for Timotenko, et 10-tal. Der er nu to gymnaster på hver 30 point. Og som de kan se, endnu et 10-tal til Marina Lobats. Totalen 29,95. Og det rækker i øjeblikket til en tredje plads, men hun kan blive overhalet. Og det var altså dagens tredje tital. Så kommer vi til Daniela Sokolovska fra Tjekkoslovakiet. Og Tjekkoslovakiet er begyndt at blande sig i toppen igen, efter at have været pænt nede i rækkerne de sidste par år. Ja, hun ligger på en 14. plads. De har ændret stil, så de kører flere små, hurtige bevægelser, hvor de før kørte et meget stort bevægelsesmønster. Med hensyn til titalerne, der må vi nu sige, at der er vi allerede længere fremme end ved Europamesterskaberne i Firenze i 1986, hvor der i alt var 10 titaler i firekampen. Vi er oppe på 12 foreløbig, og det bliver ikke de sidste i dag. Nej, ja, der er vel også mulighed for, at flere gymnaster kan få maksimum på 1,40. Ja, og det har vi jo ikke rigtig set før. Og så endnu en gymnast med maksimum karakter, Adriana Dunavska fra Bulgarien. Nummer 2 ved sidste verdensmesterskab, der delte hun sølvet med landsmanden Koleva. Guldet gik jo til Panova. Det er jo blevet meget moderne at bruge andre musikinstrumenter end klaver. Og
Betingelsen er bare, at nu her i tilfældet trommer, at der kun må bruges én tromme, altså ikke et trommesæt. Der er simpelthen ikke noget at gøre ved de bulgarske gymnaster i øjeblikket. De kører bare derudad. Det er et tog, man ikke kan bremse. Man kan forsøge at hænge på som russerne, men stop det, det kan man ikke. Og så ser vi dagens fjerde tital for Dunavska, inden hende fik Sokolovska 9,8 for sin tøndebånd. Men altså endnu et tital til Adriana Dunavska. Tre gymnaster på 30 point. Og efter den østeuropæiske dominans, nu til en vesttysk deltager, Diana Schmiemann, 16-årig gymnast fra Wattenscheid. Som skal løfte arven efter Regine Weber. Forløbig er hun på en 19. plads her i konkurrencen. Kører en typisk stil fra Vesttyskland, som i øvrigt har en rumænsk træner. En lille smule ufærdig nu, men jeg tror nok, at det er en af dem, vi kommer til at se rigtig meget til de næste år. Ja, gør det ganske udmærket. Og så kommer der endnu et bud på en topplacering. Elisabeth Koleva, kun 15 år, også fra Bulgarien, fra Slavia i Sofia, har to titaller med sig. Det obligatoriske lange trill. En imponerende langsom øvelse for en bulgarsk gymnast. Når gymnasterne bruger anden musik end klaver, skal det være en båndoptagelse. Og de er ikke lige heldige indspillet alle sammen. Elisabeth Koleva er en af de mindre gymnaster med 61 og kun 38 kilo. Junior-Europamesterskaberne i Athen sidste år gjorde hun rent bord, en sammenlagt sejr og fire guldmedaljer individuelt. Og hun kører drønsikkert også her.
Ja, efterhånden er det sådan, så alt andet titaller er en skuffelse i den bulgarske lejr. Det er ved at være en lidt grotesk situation. Men dommerne, der er ikke den store spredning hos dommerne. Selvom man er kommet op på 6 dommere med det, så har det jo ikke hjulpet på antallet af titaller. Nej, det må være helt andre ting, der skal ske. Blandt andet, at man måske kan trække 500 dele for fejl, i stedet for kun som nu 10. dele. Desuden, umiddelbart efter olympiske lege, skulle der komme et nyt reglement, hvor man også taler meget om risikomomenter. Og det kan måske også give en forskel. Eller også bliver man nødt til at gå op på 11 point som maksimum karakter. Ja, og her har vi så karakteren for Simon, 9,85. Florentina Butaru fra Rumænien på en 9. plads i gang med sin kølleøvelse. Dommerne kunne som ventet ikke sætte en finger på Elisabeth Kolevas tøndebåndsøvelse, og den fik hun et tital for. Så situationen i toppen af konkurrencen er, at der er 4 gymnaster med hver 30 point efter 3 øvelser. Og det er jo en helt utrolig lighed, og man kan som godt frygte, at vi får 4 gymnaster øverst på skamlen. Det har aldrig set før i gymnastikhistorien, og jeg ved ikke, om det er nogen ønskelig udvikling, at man ikke kan graduere. Nej, men som sagt håber vi på, at det nye reglement kan muliggøre det. Ja, fordi selvom alle ender på samme pointtal, så mener jeg faktisk, at der er forskel på gymnasterne. Der er forskel i det, de laver. Men efter reglementet er det korrekt, at der ikke er fradrag nok til at straffe dem i de fleste tilfælde. Vi har set et par tilfælde, hvor topgymnasterne slipper igen med lidt slør i øvelserne. Ja, det er ikke så forfærdeligt mange år siden, hvor det trak en 10. del, hvis de ikke stod med fuldstændig samlede fødder. Og det trækker ikke mere. Men det står stadig i reglementet. Ja. Ja, men en god sikker øvelse her er Florentina Butaru. Maria Martin fra Spanien er næste startende. Spanien er jo kommet godt med af et af de stærkeste vesteuropæiske lande i rytmisk sportgymnastik. Og mens vi snakker om Vesteuropa, skal vi da lige samle alle danske deltagere op. Først og fremmest var det jo Malene Fransen, og det bliver til en 38. plads for hende, og det må man nok sige er meget fint. Anne-Katrine Korning ender på en 44. plads. Hun scorede 9,05 2 gange i henholdsvis køller og vimpel. Jannika Toftegaard bliver nummer 48. Og det er med karakter på 8,85 i vimpel og 9,25 i tov. Det var placeringen som er nummer 54 og 58. Undskyld, de skulle lige 10 pladser længere ned i rækken. Og så skal vi måske også lige sige, at i de her konkurrencer kan der deltage 3 gymnaster fra hvert land. Men til olympiske lege kan man kun kvalificere sig med 2 gymnaster. Og det betyder, at Malene Fransen har en absolut rimelig chance for at være med i en finale til olympiske lege, hvor der deltager 20 gymnaster. Som hun har placeret sig i dag, ville hun være i finalen. Og under denne snak om danskere, en god spansk indsats. Butaru fik 9,9 for sin kølleøvelse, og Maria Martin fra Spanien fik 9,85 for vimpel. Og så præsenterer vi Cornelia Kunze fra DDR. Hun er på en 7. plads, og altså den gymnast, der er nærmest ved falangsen fra Bulgarien og Sovjet, der jo med deres 3 gymnaster hver besætter de 6 første pladser.
Cornelia Kunze en tiendedel efter den dårligste russer. Vinden er 6 meter lang. Og Cornelia Kunze er den sidste af de 24. startende i denne A-gruppe. Så når hun er færdig, går det straks videre med den fjerde og sidste øvelse for alle gymnaster. Og så har vi afgørelsen om, hvem der er europamester. Og sådan ser det ud, inden vi går i gang med den sidste omgang. Første startende gymnast er Anna Kotsneva, som ligger på en 6. plads. Og efter hende, ja, så kommer Bianca Panova. En teknisk meget dygtig gymnast, hvor man jo nok kan synes, det er lidt uretfærdigt, at sitalerne ikke også fremler ned til hende. Men det lykkedes det ikke helt. Af de bedste gymnaster er hun i øvrigt også den højeste med sine 1,69 meter. Nummer 4 ved sidste års verdensmesterskab. 18 år og kommer fra Moskva. Tyndebåndet skal bruges i såvel højre som venstre hånd. Dog er der ikke længere de samme krav til venstrehåndsarbejdet som tidligere. Man mener ikke, at dommerne er i stand til at se det. Men samtidig er man forlangt, at de skal se en hel masse andre ting, så det er jo lidt komisk. Flot øvelse af Kotsneva. Hun gør, hvad hun kan her. Og om et øjeblik, så bliver der stillhed i hallen, for så kommer Bianca Panova. Så det hele bager op nu til, at europamesteren fra Firenze 86 og verdensmesteren fra Varna 87 igen kan hente guld. Om hun så skal dele det med nogen, vil vi få at vide senere. Men lige en ekstra applaus til Anna Kotsneva. Og karakteren for Kunze fra DDR blev 9,9. Og så har vi Bianca Panova. Nu falder afgørelsen. Hos Bianca Panova er det hendes balancer og piruetter, man først skal lægge mærke til.
Der så vi noget, vi ikke har set før. Bianca Panova kikse. Og det vil give minimum en tiendedel per kølle, der falder på gulvet. Så over 9-8 kan hun ikke få. Og rent faktisk mener jeg også, hun skal have 9-7. For hun tog også et skridt, da hun skulle samle køllerne op. Det var det, vi ikke havde ventet. Så nervestærk, som hun har kørt i de sidste konkurrencer, og der er ingen, der troede, at denne gymnast, Bianca Panova, verdens bedste gymnast, uanset om hun kigger her, at hun kunne fejle. Men hun er en artist, og artister kan altså fejle. Det så vi her. Det kom fuldstændig bag for alle i hallen, og man kan mærke skuffelsen lidt her, matheden. Men i hvert fald, så skal vi have kåret en ny europamester, så meget tør jeg godt slå fast. Og ja, her kan de se billedet. Det er meget sjældent. Det er ikke sikkert, de får det at se mere de næste par år. Men det var altså en kiksende Bianca Panova. Og her har vi så Anna Kotsneva med et tital. De russiske gymnaster er stadig med fremme. Så nu kan det blive til, hvad det skal være. Nu begynder der at lægge nervepres på også de andre. Og her har vi så karakteren for Bianca Panova. 9,9 får hun alligevel, og Mette, er det ikke lidt af en foræring? Jo, 5 dommere gav 9,9, og en dommer, det var den danske dommer, Nina Møller, gav 9,8. Der er kommet en ny regel om, at ved tab af køller er der et fradrag på 0,1 per kølle. Og når hun taber begge køller, så er et simpelt regnestykke vel 0,2. Altså 9,8 burde hun have haft. Skal hun have, med mindre hun hedder Bianca Panova? Altså, jeg håber meget, at den europæiske jury skrider ind over for det her, for ellers synes jeg nok, vi nærmer os noget, der ligner en skandale. Med al respekt for Panovas idrætslige kvaliteter i øvrigt, og jeg vil stadig fastholde, at hun er verdens bedste gymnast, selvom hun ender nede i det her og formentlig ryger helt ud af medaljerækken. Det er et enkelt kiks, der koster sig noget, men i hvert fald så får vi nu en meget spændende konkurrence. Her hvor vi ser Samantha Ferrari fra Italien. En gymnast er på en delt 8. plads. Nu bliver det et slagsmål mellem de to bulgarer, Koleva og Dunamska, og så Timotenko fra Sovjet. Og karakteren for Ferrari Torv 9,8, og så breder tavsheden sig. Timotenko fra Sovjet har 30 med sig. Hun kan blive den nye europamester. Helt overraskende, hvis det sker for denne 16-årige gymnast fra Kiev. Ny stil for en russer, der jo normalt bygger deres kompositioner på den klassiske ballet. Lidt bulgarsk staccato er det nok i denne følgeøvelse. Ja. Det er jo værd, at vi efterhånden bliver mere og mere forvirret omkring bulgarsk stil og sovjetisk stil. Når de sådan bytter rundt på det. Men forløbig så har hun den normale bulgarske sikkerhed, som jo altså lige smuttede den ene gang med Bianca Panova. Ja,
Det ligner for mig et tital. Det ligner guld. Det ligner en europamesterskabstitel til Alexander Timoshenko. 16 år fra Kiev, som jeg sagde. 1,63 høj. 40 kilo vejer hun. Trænes i øvrigt af Irina Tjerukina. Tidligere stjerne i denne idrætsgren. Eneste rigtig internationale optræden var junior-europamesterskaberne i Athen 1987, hvor hun havde et stort kiks, og det sendte hende ned på en 7. plads, og så havde hun guld i tovfinalen. Men en dejlig gymnast, nummer 2 blev hun ved de russiske mesterskaber. Virkelig en god type, og med 16 år, altså en, som vi også kan vente og se fremover. Jeg er spændt på, hvad dommerne kommer med her. Men for mig ligner det her en guldmedialist. Måske skal hun dele guldet med andre. Og endnu en russisk gymnast, Marina Lobach, er bagefter, men godt nok ikke meget, kun med 500 dele. Men det er jo nok i det her spil, hvor en tiende del er en meget stor forskel. Utrolig svær øvelse. Det har virkelig gået godt for de russiske gymnaster i dag. Det må man sige. Hvor er det flot. Det er så smukt, det hun laver, Marina Lobach. Og der vil formentlig også falde et tital. Ja, og der er faldet et tital. Det kan de høre på publikum. Det er Timoshenko. Titalet er kommet op. Vi har én europamester i hvert fald. Det er helt klart, det er Alexander Timoshenko. Og så er der glæde blandt de russiske tilhængere. Point for Alexandra Timoshenko. Derved er hun oppe på 40. Hun bliver europamester. Spørgsmålet er, om hun skal dele titlen med Dunavska og Koleva fra Bulgarien. Timoshenkos tital ser det her. Førstepladsen sikret. Og så går vi videre med Giulia Staggioli fra Italien i tov. Og hun har efterhånden været med i en del år. Italien er også et af de få vestlande, som indimellem er med i finalerne. Mersta Giulie er jo en rutineret gymnast med 23 år, kommer fra Milano. Igen en høj gymnast på 1,73.
Og når hun kan være med i finalen, til trods for, at hun jo ikke er en af dem, der scorer 10, så er det fordi, der også kun kan være 2 gymnaster fra hvert land i disciplinfinalerne. Så selvom der for eksempel er 3 gymnaster, der i en disciplin har 10, er det kun de 2 af dem, der kan deltage. Ja, men det er det, vi vender tilbage til i morgen, når vi i morgen eftermiddag sender fra disciplinfinalerne. Stasiolis karakter 9,8. Inden hun kom til, så fik Lobat det fortjente tital for sin vimpeløvelse, og nu stiger spændingen, for nu venter vi på Adriana Dunavska. Hun har 3 titaller med sig. Og nu ligger nervepresset helt klart på hende, fordi hun ved, at Alexander Timoshenko har scoret sine 4 titaller. Køllerne må ikke gribes på samme måde hele tiden. Der var hun lige ved at komme lidt for langt ud. Det er den inderste streg på gulvfladen, der er til de individuelle gymnaster. Ja, efter vi så Panovas kiks, der kom som et chok, så sidder man og venter på, om det nu får afsmittende virkning. Nej, det er mindst tredje gang, hun har sådan lidt usikre grib. De 2 af dem er jeg ikke sikker på, bliver trukket, men det sidste her var lidt for tydeligt. Ja, helt klart ude af balance. Kører sin øvelse igennem. Det her er jeg spændt på, hvad dommerne vil vurdere. Det bliver meget interessant at se, om de fordele, som de bulgarske gymnaster har af deres navn, om, ja, prøv at se, hun er ude af rytme, ude af bevægelse, det må give et fradrag. Og her har vi det så, 10-tallet for Adriana Dunavska efter en øvelse, som vi sagde ikke kunne være til et 10-tal. 2 dommere gav os 9-9, og det er den finske og den danske dommer. Og det er sådan set ret typisk, at det er dem, der overholder reglementet. Ja, men altså forløbet en dobbelt europamester, eller 2 europamestere. Og det er jo altså Timoshenko, og så er det Dunavska fra Bulgarien. Timoshenko fra Sovjet. Og så falder den endelige afgørelse. Elisabeth Kuleva fra Bulgarien på vej ind til sin kølleøvelse har 30 point med sig. Vi har 2 gange tidligere oplevet, at 3 gange tidligere oplevet, at 2 gymnaster har delt europamesterskabstitlen. Måske kan vi for første gang opleve, at 3 gør det. I hvert fald må man jo nok sige, Mette, at dommerne har været gavmilde i forhold til de bulgarske gymnaster, og her tænker jeg specielt på Dunavska i køleøvelsen. Ja, og hvad gælder Panova, så sker der tilsyneladende ikke nogen ændringer af hendes karakter, men den eneste, der kunne skride ind, er præsidenten for rytmisk sportsgymnastik, og hun er bulgar, så det kan jeg næppe forestille mig, hun gør. Men nu gælder det altså Elisabeth Kuleva. Thank you.
kører altså flot. Det er helt sikkert. Ja. Ja, der var i hvert fald et tital til. Der var et tital. Det er helt sikkert, og det er så et fortjent tital. Og det vil vi have lov at glæde os over. Elisabeth Kuleva, det tror jeg helt sikkert bliver tital. Derved får vi en enestående situation i gymnastikhistorien i det hele taget. Tre gymnaster kommer til at stå øverst på skamlen. Stil og kullet. Der er ingen, der får sølv. Der er ingen, der får bronze. Kun tre gymnaster. Alle tre med det absolut perfekte tal 40. Og her forudsætter jeg altså, at Kuleva får det tital, som må ligge der. Vi har kritiseret dommerne, men her vil der kun være grund til kritik, hvis hun ikke får 10. Dagens 10. tital, en kendsgerning, falder til Elisabeth Kuleva for hendes kølleøvelse, og det giver hende guld ved dette europamesterskab. Vi har altså tre gymnaster, der kan smykke sig med titlen europamester. Kuleva fra Bulgarien, Dudnavska fra Bulgarien og Timotjenko fra Sovjet. Og her ser de så et enestående syn i gymnastikhistorien. Tre gymnaster øverst på skamlen. Alle tre får guld. Det er fra venstre Elisabeth Kuleva fra Bulgarien. Det er i midten Alexandra Timotjenko fra Sovjet. Og det er til højre Adriana Dunavska fra Bulgarien. Og sådan sluttede den individuelle konkurrence ved de 6. europamesterskaber i Helsingfors.